Så har jeg bestilt min nye Alco Easy Traktor. Så er det bare at vente på, den kommer og se, hvor nemt den er at samle. Nu er der kommet en traktor. Jeg har aldrig prøvet at samle den før. Prøv at se, hvor lang tid det tager at samle sådan en, til den er køreklar. Det er det, der er i den her. Det er den der smurt med olie fra fabrikken af. Det er lækkert. Tjek. Så sidder der en sædekontakt på her, og det kan kun sidde på en måde. Tjek. Det er vigtigt, når I monterer batteriet. Altid plus polen på først. Så noget til punkt 5, det er kofangeren. Nu skal vi have den ud af kassen. Så er spørgsmålet, om det er dig, der er pisse stærkest, eller om det er fordi, det er sådan en lille let traktor. Så var det godt herre og fru Hakkebøf, de også kunne gøre det der selv. Den vejer vildt ingenting. Det er bare køre stille og rulle ned ad rammen. Sådan. Motorolie 0,8 skal der på. Der. Max 5 sekunder ad gangen, når den er helt ny. Det hele skal lovfordele sig. Så nemt kan det gøres. Vi er i mål. Traktoren er kørende. Så bare udstående græs.